Vi skal ud og kigge på det danske land, du ved, sådan der København og sådan noget. Få lov til at lave tv. Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Svinekød er ikke godt for dig. Jo, det er rigtig godt. Det er det bedste kød i hele verden. Ikke ifølge islam. Nej, men jeg tror også på Gud. Jamen det gør jeg da også, jeg tror på Allah. Ja, det er jeres Gud. Hvorfor er der ikke noget tørklæde på egentlig? Hvorfor jeg ikke har, fordi jeg er dansker? Halla. Nu står vi på sådan en sexbutik, ikke? Ej, jeg tror, I skal forlade butikken. I har ikke nogen ret. Har vi ikke nogen rettigheder, eller hvad? Nej, I har rettigheder. Shabab, så jeg skal bare finde en chokolade til min mor, eller? Stop, jeg er ordentligt sur, mand. Ej, er du sød at forlade butikken? Må jeg ikke bare få din telefonnummer? What the fuck? Jeg kunne godt se hendes øjne, hun gerne ville have mig. Halla. Jeg ved, hvor der er rigtig mange damer, Nico. Hver gang mig og min shababs, vi er herinde i København, ikke? Vi går bare herinde, ikke? Alle damer kigger på mig, alle sammen. Bare vent og se. Hvorfor er det, du ikke er muslimer? Hvad er du? Ateist. Jeg tror slet ikke på Hvad spiser man så, når man er ateist? Og jeg spiser så heller ikke kød. Jeg er besværlig. Ja, hvis ikke du spiser kød, så kan du heller ikke give nogen blowjobs. Så hvad siger din kæreste? Lad os lige gå ned og snakke med nogle grids herinde, ikke? Undskyld. Må jeg gerne få din telefonnummer? Hvis det var, at du ved, danskerne var her, og alle os, der ikke var her, vi ikke hørte til, vi var der, hvor vi skulle være. For eksempel, jeg kommer fra Tyrkiet, for eksempel. Ville det ikke være nemmest? Jo. Der kommer blondiner her. Hvordan har du med sådan, du ved, kærlighedsliv i Danmark? Hvad vil du helst være sammen med? En dansk mand eller en arabisk mand? Begge dele. På én gang? Nej. Hvordan har du med sådan der, at når man kigger rundt på gaden, og sådan alle kvinderne, de ikke har tørklæder på, er det ikke underligt? Jo. Altså, de burde jo have tørklæder på, det er koldt og sådan noget. Altså. Ja. Men det er lidt underligt, ikke? Jo. Må jeg gerne få din telefonnummer? Ja. Nico, jeg scorede blondiner. Så du det, Nico? Går bare på strået og laver damer med det samme og sådan noget. Er det ikke rigtigt? Du ved, første dag på arbejdet, så står han stille og roligt og laver damerne på strået og sådan noget der. Jeg var også ved at få en piges telefonnummer, Nicolai. Og du ved det, for du har det på fjernsyn. Er det ikke rigtigt? Men vi skal bare i gang, du ved, hvordan det er og sådan noget. Jo, hvad så?